Ja, i sidste video, før tidligere, der viste jeg mit store hus, og nu vil jeg vise jer resultatet. Min første video er flotte hus. Du så lidt af søjlerne, kan man kalde dem. Og så er vi i gang. Vi starter lige med at tage en rundtur. Terrasse. Svømmepool, palme, boblebad, parasol. Lille lag. Det er bare lidt lag. Det er ikke for at være dum. Altså, det her, det er ikke lavet hele vejen, som I så. Det stoppede det engang, sikkert I så det. Men den stopper derhen. Ja. Man kan gå ind her. Men i dag går jeg ind her. Ja. Og som I så sidste gang, det her rum. Jeg har lært det. Så er der en fryser. Dem her. Så ting, hvor man kan sætte planter. Min bil, det så I sidste gang. Der var bare ikke så meget lys der. Det var så ikke min skyld. Så kan vi gå den her vej. En lille slags morning cloth, kan man kalde det. Der kommer lyden ud til mit store tv med DVD'er heroppe. Stole. Lille plante. Det er synes jeg, der står. Her er det om. Her er en vandflade. Og så er der varmt, koldt vand. Og så sådan en kan man kalde det. Sådan musik er det altid. Håndvask. Toiletter. Og her den låter. Det er lidt fun. Og så er der nogle billeder. Det var der en særlig grund til. Det snakker vi ikke om. Så kan man stå og kigge ind til det, man laver mad. Nogle bryggestande. Her hvor man vasker fingre. Og så er der ovnestedet. Eller kalder man det for ovnestedet? Det ved jeg nu ikke helt. Og her mit bibliotek med alle mulige forskellige bøger. Der er så ikke nogen bog og sådan noget, men alligevel kan man kalde det for en bog. Og her, der vasker man, står man og så river sit tøj ned, som man gjorde i gamle dage ned i en palle vand. Her er der så bare baljer og rivestedet. Eller skal man kalde det rivestedet? Det lyder rimelig dumt. Der, hvor man sidder og spiser. Ja, og så er det haven, som ligesom med her, hvor man laver øl. Og så parasoller, som I så. Som I så. Det ser jeg tit. En swimmingpool. Boblebad. Parasoller. Det er den lyse, og det er den mørke. Ja. Jeg vil bare vise, der også var en dør ind her. Der er ikke noget specielt. Det ligner jo sådan set, det er et hus. Og så med noget sten som gulv og lidt ruder. Så joystick. Yeah, vi spiller. Og så senge og 2 computere, hvis man keder sig. Det gør man højst sandsynligt, og keder man, jeg vil spille. Ja. Og heroppe, terrassen. Dejligt udover. Smadrede ting og sager. Og her er et soveværelse med 3 computere. Sådan et post, I kender gå ud på arbejde, så kan man lige tage et krus, og så kommer der vand. Koldt vand, eller midt i sådan isende koldt. En god udsigt til mit firma. Jeg kalder det bare for firma Minecraft. Det står der også. En ender chest, bare lige til pynt. En vandsted igen. The drengene og the girls. Vi går ind for drengene. Se her, når man kommer ind. Der er en. Skridt. Det synes jeg selv er rimelig flot. Eller sejt, kan man kalde det. Og det er kun for gamer. Et lille gamerrum. Det passer godt til gamer. Og her er der blomster. Ting man kan putte i krukker. Mad. Normale blokke. Mineraler.
mineralblokke. En masse forskellige dumme ting. Noget der med, man kan brygge stande lidt og sådan noget. Og man kan plante og uld, bare en masse farver. Det er bare det er de mest almindelige farver. Ja, og hvis jeg ser Karate Kid, så sidder de og klipper de her nogen ned sådan. De siger, de træner dem. Det er jeg ikke helt sikker på, jeg tror på, man kan. Men det her, det var derfor, der svarede på, hvorfor der er. Det er fordi, der er vand. Det er derfor, der var de der sandsten. Et poolbord, hvis man kan se det. Pool. Og så, det er også vand her. Så kan man stå og tisse, og så løber det ned i afløbet. Så er det med nogle vasker. Det her del, synes jeg selv er rimelig sejt til et WC. Og for enden, der sidder bossen. Med et lidt stor computer. Her. Og så er der et lavasted. Jeg ved ikke, hvorfor jeg lavede det. Jeg fik bare lyst til lava. Ja. Og så... lad mig se. Ja. Det var så... det hus. Så går vi lige ud den her vej. Så kan vi lige gå en runde. Det er ikke sådan noget specielt. Tennisbane. En tennisbane, det fik jeg ikke set. Og så er jeg ved at bygge det her 5 lag. 1, 2, 3, 4, 5, ja. Og det er utroligt, det kan skifte. Og det kan man ikke selv bestemme. Jeg har simpelthen prøvet at smadre alle træerne. Svampene. Smadre det hele simpelthen. Det sker ikke noget. Jeg har så ikke smadret det hele selvfølgelig, men... det var det resultat. Det er ikke sikkert, at jeg gider at lave en video. Fordi det er ikke færdigt, som du kan se. Jeg kan kun komme til 3. Der skal være et lag der. Og så det sidste, og så... Hotel Minecraft. Jeg har bygget lidt andre ting. Det kan jeg vise i en anden video. Men... hvis I kunne lide det her, eller i det hele taget mig, like, subscribe til mig. Det vil være dejligt. Hej, ses igen YouTube.